Velkommen til episode 4 af Take It. Og den her gang har jeg Victor med. Yay! Det havde jeg ikke før. Hvorfor får jeg så meget zombie-kød? Seriøst, der står bare 100 zombier derude. Du behøver ikke at dræbe. Creeper. Ikke inde, men den står lige ude for vores vindue. Okay, lige også. Og vi har fået bygget en terrasse, så man kan stå og kigge ud over træerne. Den skal meget flot. Og jeg har fået et nyt skin. Yay, jeg har selv lavet det. Du ved godt, hvad det var, jeg talte om med hvor mange cobblestone man kunne lave sådan en blok der med, ikke? Jo. Jeg kan lave en med 43.046.721 i én blok. Ja. Det er fandme mange. Jeg så du sådan flyver du. If I ever, in the course of the game, catch him in a silence, then it'll make you die. Nice. Angreb! Har vi nogle fakler? Vi har én. Yeah, one force. It's like the best counter against me. Resten, de står inde i vores hus. Hænger den. Jeg kan nok finde noget kul. Det er ikke det, vi skal bruge. Nej, Vi men skal det er bruge det, jeg både skal sten og bruge. alt muligt andet. Hvad skal du bruge kul til? Ja, jeg skulle da godt lige tænke mig at have nogle fakler med. Jeg var begyndt at grave længere ned i vores mine. Hvis den der pil der ramte mig, så ville jeg være død. And definitely the biggest damage I'll put on him. So, like, Jeg kunne godt bare dø Men nu. det her, det er i hvert fald episode 4 af vores Take It episode. Jeg kommer op og hjælper nu. Af vores Take It episode. Ja, jeg ved ikke hvor mange der kommer op, men der kommer i hvert fald et par stykker op. Og Jeg har stort set sagt det hver episode. Ja, og hvad så? Har jeg lov til det, eller har jeg ikke lov til det? Det har vel ingen betydning. Godt. Men jeg har i hvert fald lige været nede og hugge noget mere sten. Og vi har ikke åbnet kisten. Nå tak. really wanted to use it. This combo is really sick, actually. First of all, it gives me a ton of ability, which is mine that I didn't have before. Det her toilet, det er sgu da fucking grimt. So I can use it to slow, and then it'll give me like this thing that's actually good. Like the idea of sitting in space. Yeah, this is that shit. Nej. Full potential. Hvad nu? Jeg splattede bare lidt ud. Damn it. Damn it, damn it, damn it, damn it. Damn it, damn it, damn it, damn it. Skal der fra din storebror? Han har set for mig YouTube. Jeg fandt noget mere jern hernede. Jeg har fundet en kæmpe ravine fyldt med alt muligt. Jeg tæpper lige til dig. Og den har jeg været nede i, før jeg har fortalt dig om den. Ja, men jeg tæpper bare til dig alligevel. Hold nu kæft, mand. Jeg er bange for at falde ned der. Ja, det har jeg alligevel. Jeg bliver nålpudet, når jeg kommer op herfra. Fuck, der er en zombie fuld guldudstyr og sådan noget. Og jeg kan seriøst ikke hjælpe dig, fordi at, jeg er helt oppe i et andet sted. Dum idé. Jeg lige hoppe herned. Hold nu kæft. Jeg springer bare ud over det hele. Der er lidt mørkt hernede, men det er okay.
spørger, om jeg har noget imod creeper. Har du noget imod? Jeg har alt mod dem. Jeg er lige blevet eksploderet ind igen. Kul. Nej. Mange zombier og sådan noget forskellige pis. Og en slimy. What the fuck? Var det Hvad er dejligt? en slime, hvis jeg må spørge mig? En slimy. De der slimer der. De der klamme sataner. De der slimies der. Der er ligesom også nede i Ender. Men bare... Der er ingen i Ender. Au, nu er vi sgu på den. Der er kun Enderman i Ender. Nej, men jeg mener i de der... Neder. Der er de der slimes der. Creeper bag dig. Et halvt hjerte har jeg. Ja. Jeg er home. Hvorfor har du ikke sat dit home endnu? Det ved jeg ikke. Hvordan fuck gør jeg så lige at sætte mit home? Skråstreg sæt home. Ja, det virker så ikke. Nå, så prøv at skrive skråstreg home. Så kommer jeg sgu da bare til spawn. Har du prøvet det? Ja, jeg er i spawn. Altså, jeg kan godt sætte home. Men det kunne jeg ikke. Skråstreg sæt home. Ja, det har jeg prøvet. Så har du ikke skrevet det ordentligt. Oh my god, de ser du hver gang. Havde du mellemrum mellem? Ja, Det er netop det, man ikke skal have. der er en lige her i spawn. Du er stadig i spawn. Hvad? Er du stadigvæk i spawn? Ja, jeg har lige TP'et til dig, mand. Jamen, jeg har også lige TP'et efter. Sådan der. Nu giver jeg det igen. Det er jeg. Skal jeg prøve lidt at skrive? Yeah, jeg har sat home. Okay. Redstone. Jeg har jo ikke noget kul. Hvor er redstone til den? Ja, det ved jeg. Har du lige taget alt jernen? Ja, Jeg tog den med pizza, du smed den til ham. nå, jeg tror også heller, vi må slutte herfra. Og så vil jeg lige uploade den. Det er ikke, den tager så lang tid. Ja, okay, den har faktisk været rimelig lang, den her episode. Så, men vi ses en anden dag. Hej.